use me or what?
Har pistol vil rejse. Medvirkende er Skipper Guitar som sheriff, Bjørneren som bartender, og i rollen som paladin er Dr. Laser. Et sted i Vesten, 1839. Goddag. Hallo? Hvor skal de hen? Jeg har ikke besluttet mig endnu. Hvad er navnet på denne by? De kalder hende Blåklokke. Søger de arbejde? Nej, bare en drink. De kan give dig en lille en derinde, hvis de altså kan betale for den. Tak skal du have, sheriff. Værsgo, hver Plattendolmer. Bare giv mig en flaske og et glas. Det bliver 5 kroner. Du må være tørstig, var fremme. Jeg går lige ned og finder en bedre flaske end den, vi har i baren. Skulle være andet? Nej, det går an. Ja, det burde det. Lad revolver. 10 skridt. Jeg dræber den første mand, som taler. Spænd aftrækkeren tilbage.
det der, hvis jeg var dig. Det har jeg allerede gjort. Bartender, hvad var der i den drink? Whisky her, det er alt, hvad jeg sælger. Jeg stillede dig et spørgsmål. Og jeg gav dig et svar. Hvem er du? Det er hvem jeg er. De tog 1000 kroner fra mig. De tog min pistol og mit hylster. Jeg formoder, min hest også forsvandt. Du formoder rigtigt. Vil du dræbe dem? Lad revolver. 10 skridt. Jeg dræber den første mand, som taler. Spænd aftrækkeren tilbage. 10 skridt frem. Jeg dræber den første mand, som taler. Er du stadig i byen, fremmed? Sheriff, da jeg kom til den her by, havde jeg en hest, en pistol og 1000 kroner. Siger du, nogen har stjålet dine penge? Hvad er hans navn? Ja, det var Paul Guldfinger. Ha, det kan jeg ikke bruge til noget. Sig mig, hvor jeg kan finde ham. Ja, det vil ikke være så svært. Du kaldte lige min bror for en tyv. Det næste du siger er vel at finde Jim derovre forgifter din drink. Det virker til at være din by. Ja, en slags familieforetagende. Ja, den her revolver, du siger, jeg tog her. Ja, det er den. Jeg har en patron tilbage i. Og jeg vil dræbe dig med at prøve at tage den fra mig. Så kom nu. Tag den. Hvis du kan. Aflever. Du vil være død, før du kan trække aftrækkeren tilbage. Er du nu så sikker på det? Lad revolveren. 10 skridt. Jeg dræber den første mand, som taler. Spænd aftrækkeren tilbage.